Du ser simpelthen brevskov autodetailing, og i dag der skal vi simpelthen se på Soft99's Clamitory fældeplejesæt. Det er et sæt til hele 500 kroner, nogle gange 400 på tilbud med de der 25%, ikke? Og det er rigtig, rigtig, rigtig peberet. Man kan så sige, at hvis du kun gør det her måske hvad, maks 10 gange om året, så giver det måske god mening, men professionelt så er det her simpelthen alt for dyrt, så det giver ingen mening. Men er det godt? Det finder vi simpelthen ud af nu her. Og nu er vi simpelthen kommet lidt tættere på, og vores videre tire cleaner, jamen det er den, vi har her. Så har vi en Devil Tire Wax, den er derovre. Vi har vores Clamitory fældebørste, som er der. Og så har vi nogle dækbørster, som vi har her. Og ja, så er der bare en detailing pensel, som er her. Det er simpelthen alt det, vi får i det her kit. Og så er det simpelthen bare at få sprøjtet vores wheel og tire cleaner på. Og jeg beklager lige den her fæld, men det er simpelthen det bedste, jeg kan finde. Og den er fuldt med den her testbil, altså Swiften, ikke? Så det er det, vi går med, men der er edderkodyr med mange kantkøs, så de siger bare to. Men den er dejligt beskidt, så det er det, vi går med. Og det gode ved det her, det er, at jeg skal ikke spare på produktet, så vi giver bare gas her. Nu kan man bare ikke stå godt, når man skal filme imens, men i hvert fald så er det jo bare med at gøre det så grundigt, man nu lige synes, man har overskud til og tid til. Og så er det altså bare i gang med børsten her, og det er jo simpelthen bare et af de steder, hvor vi ligesom kan komme til at nå med den her, så har vi penslen til det sidste. Nu gør vi det her sådan nogenlunde grundigt, men ikke super meget, fordi eftersom det ikke er monteret, og det, så vil jeg faktisk bare gå om på bagsiden og så også gøre det der, men vi skal bare se, om det her det har noget power eller ej, så vi prøver bare lige at gå i krig her lige så stille. Og så er det altså bare at bruge sin detailing brush der, hvor man ikke rigtig kunne komme til med den anden, ikke? Og det er igen, jo mere grundigt du er, jo bedre bliver det. Ikke lige med de her fælge, der er ret sarkiat. Men ellers, så det bliver altså godt, især hvis du gør dig umage. Og så er det simpelthen bare for alt det her spud af, altså at det her skidt og møg og alt muligt andet, vi nu har løsnet. Og ham der Knud, altså din Knud, den skal du simpelthen selv fremskaffe. Den er ikke med i kittet. Det burde du også have et eller andet, du kan tørre af med at bruge den 2-3 gange og så kylde ud. Så vi skal simpelthen bare have den tørret af her. Og så er vi kommet til det her Black David Tire Wax, og det er simpelthen bare at få givet dækket her. Og der kommer altså også en handsk med. Jeg vil hellere bruge det, jeg ligesom er vant til at pleje. Og så er det simpelthen bare at komme hele vejen rundt. Så hvad er der så at sige om det sæt her? Jamen Soft99, som altid, så ved de faktisk, hvad de laver, og det fungerer skide godt. Det er ikke det mest aggressive, så det skal du i dybden her med nogle fælge, der har været rigtig forsømt. Så er det ikke lige her, du skal starte i hvert fald, men når du så har fået den kørt i bund, så er det her rigtig lækkert at arbejde med, og det er okay aggressivt til, at du heller ikke skal være bange for, at det sidder for længere alt muligt andet. Så jeg synes faktisk, det er okay. Prisen kan vi altid lige diskutere, om ikke lige 300 kroner, det var lidt mere rimeligt i forhold til det kit her. Men super, super lækkert. Og er det nogle fælge, du virkelig går op i, og synes skal være pæne i lang tid, ikke? Og bare lidt vandafvisende, altså hydrofobisk, jamen, så kunne du jo give dem det her Fuso-coat, ligesom du måske vil give din bil, hvis du ikke lige gider at give den en coating. Nogle gange kommer til at sige coating åbenbart, whatever. Men i hvert fald rigtig lækkert sæt, og det kan nemt anbefales, men det er dyrt, og du får altså ikke så meget kemi for pengene. Og den her troede jeg faktisk ville gå relativt nemt i stykker, men den holdt sgu egentlig fint. Så jeg synes rigtig lækkert sæt, og bestemt pengene værd. Bare ikke lige professionelt, hvis du tager sådan en bil om ugen, eller to, eller tre, eller hvor meget du nu gør, fordi så bliver det her alt for dyrt.